Passer lyset det hele, det ser lidt overexposed ud. Det er ikke meget bedre end det. Jeg flækker med det modlys der. Hvad så sammen og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg har valgt at holde lidt ferie. Og det er også derfor, at der ikke kommer nogen video ud på main-kanalen her i lang tid. Og der er faktisk også lidt flere grunde til det, men det kommer vi lidt ind på den her video her. Jeg tænker i hvert fald at lave den her video her for at sidde og snakke lidt med jer, fordi at jeg har ikke streamet i sådan godt og vel en halvanden til to uger nu. Jeg har lige haft et par enkelte streams i dag, men det er ikke været lige så ligesom, kan man sige, så fast stream, som der normalt plejer at være. Og jeg har også været rigtig dårlig til at smide video ud her på det seneste. Og generelt så kan jeg bare sidde og komme med en masse undskyldninger. Men som I nok ved, så har jeg jo købt lejligheden. Og først og fremmest vil jeg nok lige at sige undskyld for titlen engang, fordi at det var bare lige for at få jeres opmærksomhed på en eller anden måde. Men i hvert fald, jeg har da ikke besluttet mig for at være titlen skidt nu, men jeg ved i hvert fald, det skal i hvert fald hedde et eller andet med, at jeg ikke har haft det så let igen her på det seneste, og det er ikke fordi jeg vil sidde og have, I skal have medlidenhed med mig eller noget som helst, men jeg vil sige, at siden jeg købte lejligheden tilbage i februar, jeg har købt lejlighed, hvis I ikke ved det, og den er også meget snart færdig, det har sagt rigtig længe, men jeg har snakket med maleren så sent som i dag, og maleren det er jo noget af det sidste, man smider på, og han er vist færdig med både væg og gulve og sådan noget der, han skal ikke male gulvet, han skal slibe gulvet, men det er færdigt om 2 års tid, for hvor jeg optager det her. Så forhåbentlig ser vi en gang i midt august, burde jeg gerne kunne have lejligheden klar. Jeg har også en roommate, der skal flytte ind en gang i september, som der også kommer en video med, bare rolig. Men så snart jeg har fået alt det på plads, så vil jeg forhåbentlig gerne love, at der kommer lidt mere smæk på, lidt mere run på i forhold til streams og videoer. Fordi grund til, at jeg ikke smider så mange videoer ud generelt med alle lejligheden, der, det er fordi, at jeg har været rigtig presset. Til at starte med, så valgte jeg jo lidt selv at sige, at jeg gerne vil gøre det meste med lejligheden selv. Men det fandt jeg ud af, at det var sådan både halvt dumt og så halvt ikke så dumt igen. Det kan godt betale sig at renovere en lejlighed selv, og man kan spare rigtig mange penge. Men i og med, at der er så fuld fart på med YouTube og streaming og sådan noget der, og der er antisip, og jeg har rigtig mange projekter, så giver det ikke rigtig mening at så bruge min tid på lejligheden, hvorimod jeg kan bruge min tid på alt det andet her, fordi det går rigtig godt, og det er også med, fordi I støtter mig så meget, og antisim, det kører bare, der har ikke været release nogen produkter i lang tid nu, men det kører også bare. Folk synes stadig, at det er et mega fedt brand, og folk de køber det, hvilket jeg er mega, mega, mega taknemmelig for, så kæmpe skud til jer, der stadig køber antisim, og husk nu, I kan få det ind på jackstyle.dk. Jeg har også lige fået bekræftet fra SteelSeries, at en Antisimp X SteelSeries Musimod, den skulle gerne lande meget snart. Den skulle gerne lande en gang i efterår, tror jeg, fordi de skal lige sendes hjem og sådan noget der. Så ja, det ser jeg også mega meget frem til. Det bliver mega godt. Jeg har egentlig nogle punkter, jeg lidt gerne vil sådan vende i den video her. Den bliver ikke så struktureret video, jeg tænkte bare at sætte mig ned og så snakke en gang. Fordi jeg føler, der er rigtig meget her på hjertet. Det kan også være, at det bliver sådan mega kludret, alt det, jeg sidder og snakker om. Men jeg håber, at det er sådan nogenlunde til at følge med i. Men jeg tror, sådan for at opsummere det lidt, så har jeg haft en rigtig presset periode. Ikke fordi I skal have det dårligt med mig, men jeg har haft rigtig travlt. Og det har været lidt mere travlt, end hvad jeg lige sådan selv kunne gå rundt og håndtere. Fordi jeg skulle både styre 3 YouTube-kanaler. Nu har jeg så editor på 2 af dem, og jeg er også ved at få det på main-kanalen. Og min editor, han er også lige blevet student, så han skal selvfølgelig også have lov til at feste. Det er også derfor, at der ikke kommer så mange video ud. Jeg har også været inviteret til en masse gilder, som jeg også gerne vil ud og fejre. Plus, der har været mega godt vejr, så jeg vil selvfølgelig også gerne være udenfor. Og plus, jeg kan ikke streame det vejr her, der er simpelthen alt for varmt. Det begynder at blive lidt bedre nu, men der var de der dage, hvor der var 30 grader, sådan der, det var umuligt at sidde og streame indenfor. Og så er jeg bare sådan lidt, det kan ikke betale sig for mig at sidde og lave mega meget indhold til jer. Fordi når I også er udenfor, I er ude at nyde det gode vejr, I er ude at bade, I er ude at hygge, I er ude at drikke, og I er på ferie og sådan der, så kan det bare ikke betale sig for mig at så sidde og lave videoer og streams, fordi jeg lægger lige så meget energi i dem nu, som jeg gør om vinteren, men om vinteren, der sidder I alle sammen hjemme og er mega klar på at se videoerne. Så hellere, at jeg tager lidt ferie nu, hvorimod jeg så giver den gas til vinter osv. Det tænker jeg godt, I kan følge, det giver mening. Det er bare det her med, at man lige fortæller. Det er meget mærkeligt for YouTube ikke at lave noget i sådan 2 ugers tid, og især for streamers også. Det er meget mærkeligt ikke lige at røre sådan lave videoer eller streams i 2 uger. Jeg laver selvfølgelig stadig noget på Instagram og sådan noget der, men det er fordi, det er lidt nemmere bare lige at hive telefonen op en gang, og så sidde og lave stories og poste og sådan noget der. Jeg ved ikke, om jeg fik forklaret det så godt, men i hvert fald, jeg har haft en rigtig svær periode, som jeg lige skulle sådan mærke lidt selv, hvordan gør jeg det her bedst. Jeg skulle fokusere på lejlighed, stream, YouTube, antisemt, flytning. Mine forældre har også skyndt lidt på mig, fordi at det er sådan lidt, Jacob, du har haft lejligheden en halvt år nu næsten. Hvornår er den færdig-agtig? Så der har været rigtig mange ting, som jeg sådan skulle fokusere på med en gang. Og jeg vil heller ikke sige, at jeg har været stresset. Jeg vil have taget frisyren lidt. Men jeg har været rigtig presset. Og det er egentlig også sundt nok lige at mærke det pres en gang imellem, fordi at det er voksenlivet, ikke? Man skal fandme i gang. Jeg er også kun lidt normand, så alt det her, det er jo sådan en first time thing, og jeg har lært af det, og sådan noget, det samme med lejligheden. Det har jeg også bare fundet ud af, ved du hvad, der er nogle håndværkere, der er mega gode til deres arbejde.
de bruger måske den halve tid af, hvad jeg vil bruge, og så kan det ikke betale sig, at jeg bruger dobbelt så lang tid på det. Jeg har haft brug for lige at kunne trække stikket lige her til sommeren. Også bare nyde det der med ikke at skulle tænke på, at jeg lige skal streame i morgen eller det ene eller det andet. Der har jeg lige prøvet at holde sådan to-tre uger, hvor jeg lige har prøvet at trække stikket lidt. For det har jeg ikke gjort lige siden, jeg har været fuldtid. Og det har snart været i år nu, og det har gået rigtig godt det år. Jeg blev stillet sidste år, og jeg har været fuldtid lige siden da. Og det er gået rigtig, rigtig, rigtig godt. Og det er jeg evigt taknemmelig for. Og det kan måske også være på grund af corona, fordi alle folk har været inde, og jeg kunne lave indhold til folk. Men evigt taknemmelig for de muligheder, jeg har fået, og de muligheder, jeg er blevet givet. Der skal også til at ske nogle vilde ting, og bare fordi jeg holder ferie lige nu, så... Jeg kan ikke holde ferie, fordi der sker altid noget. Vi er også i gang med at arrangere det der Astralis-lagen. Jeg har snakket om det på min second channel. Men jeg har været til Astralis Nexus åbning, som jeg også gerne skulle komme en video med på et eller andet tidspunkt, når min netter lige har fået tid til det. Den her video redigerer jeg selv, fordi den skal bare ud. Men jeg har været til Astralis Nexus-lagen. Eller ikke Nexus-lagen, men Astralis Nexus er sådan et sted i København, hvor der er, at du kan komme og spille, og du kan møde Astralis-spillerne en gang imellem. Og der er sådan, det er sådan lidt sådan en slags fanshop, lidt som Brøndby har deres fanshop og FCK, når der er inde på stadion. Jamen, så har de den midt inde i Tivoli, og det var jeg til åbning af, og det var mega fedt, og jeg snakkede med dem fra Astralis af, og jeg fik faktisk mulighed for at kunne holde mit eget lag. Og det bliver lige nu et planlagt til den 6. til den 7. august, men det er ikke helt officielt endnu. Og der er en hel masse ting, der skal på plads, og jeg prøver at holde ferie lige nu, men det kan jeg ikke alligevel, fordi det her det skal arrangeres inden august måned, og lige nu er det på den anden side af midt juli. Så det bliver også et pres. Så jeg kan heller ikke helt holde fri, selvom jeg har lyst til det. Og så er der også nogle kampagner, vi også er i gang med at planlægge, og jeg skal også streame lidt og sådan noget der. Så der er bare rigtig mange ting, som... Så når jeg prøver at tage fri, så kan jeg ikke helt. Men det er egentlig også, det er også fint nok. Men man skal også bare lige sørge for at passe på sig selv. Fordi at nu har I set alle de her YouTube-videoer fra forskellige andre YouTubers, hvor de sidder og siger, at de er blevet stresset, eller de har for meget run på, eller de et eller andet. De har været for dårlige til at passe på sig selv. Og det kan man hurtigt komme til, fordi man føler altid, der er et pres for, at man ligesom skal præstere en video om måneden, en video om ugen, to videoer om ugen, en stream om hver dag eller andet. Det har jeg selv presset mig selv med. Og jeg kan bare mærke nu, at jeg lige er trængt til lige at trække stikket, og så ligesom lige nyde mig selv og nyde mine venner engang. Især nu, hvor der godt være. Det giver kun mening at gøre det nu, hvor der også er sådan... fuldstændig koldt i halv, hvor mange der sidder og ser med på min streams og videoer. Så jeg kan ikke rigtig betale sig at lægge den samme mængde energi i det, som jeg altid plejer. Astralis-lagen bliver højst sandsynligt til noget. Det bliver mega fedt, da jeg bliver over en weekend, hvor der kan komme ca. 50-60 gæster om dagen. Og jeg er i gang med at arrangere det hele lige nu sammen med Astralis, og det glæder mig mega meget til. Det skal nok komme med info om, bare sørge for at holde jer opdateret på mine sociale medier. I hvert fald min second channel, og så også min Instagram, der skal jeg nok få postet en masse om det. Hvis I altid følger med på stream, så skal I nok også få det at vide på et andet tidspunkt. Udover det, så jeg har lige lavet sådan nogle gange noter her med, hvad jeg lige skal huske. Nyt antisim! Det bliver ikke bare tøj den her gang, det bliver alt fra bælletaske. Vi har faktisk en færdig version her. Jeg har fået nogle prototyper med hjem med ting, jeg skulle lave. Eller ting, jeg ligesom skulle sådan godkende osv. Så den her, den er sådan set godkendt. Den er mega lækker. Jeg har haft med på Nibe og sådan noget der, hvor jeg har været ude og drikke og været stiv og svedt igennem og sådan noget der. Mega fed billedtask. Så har vi også gjort med klipklap, og klipklappen har været lidt sværere, fordi at der var lige nogle kvalitetsfejl, som vi lige skulle have rettet. Så det kommer lige til at... Altså, sådan noget ting, der tid, de skulle lige testes en gang, fordi jeg gider ikke at bestille 1000 dipdopper, og så bliver halvdelen af jer sur over, og der er noget, der bliver slidt af efter et par uger og sådan noget der. Så det skal lige fixes, ellers skal vi finde ud af, om det overhovedet kan lade sig gøre, at det ikke bliver slidt af, ellers må man sådan lave et alternativ til den feature på produktet. Så har jeg faktisk også en færdig version her af en duffelbag. Den bliver mega fed, der er blevet antisnip herude siden. Der er sådan en lille lomme her foran, hvor man lige kan smide de værste små ting i. Indeni der er også lommer herude siden, engang jeg har tandet og sådan noget der, jeg har haft med rundt, og mens jeg har været til gilder og sådan noget der rundt omkring i landet. Så indeni, så er der faktisk det, jeg synes, der faktisk er fedt ved den her taske, det er, at der er et aflangt rum her, og så er der et lille rum her. Lige nu har jeg så kreatin i, fordi jeg bruger den som sportstaske også. Men det der med det, der er, at der er et langt rum, og der er et kort rum, og det lange rum, det skulle så være til, at man kan smide keyboard dernede i, så man kan have den med til LAN. Så det er sådan en LAN-taske, som man sådan kan indrette den efter det. Den er rigtig, rigtig, rigtig stor af en duffelbag at være, men det er også fordi, så kan man rejse med den. Jeg har i hvert fald haft den med rundt omkring til København og sådan der. Og der har bare ikke været problemer med pladsen, fordi du kaster bare ting ned i, så er der bare plads. I kender godt det der med, når I er på ferie, og jeg har en kuffert, hvor jeg har pakket den lige til freaking kanten. Og så når jeg skal hjem igen, så kan jeg bare ikke lukke den, fordi jeg har købt mere tøj, og jeg bare kaster ned i og sådan der. Den der har jeg også bare kastet ting ned i, og der er bare plads til det hele. Nu har jeg godt ikke været på 2 ugers ferie til udlandet, hvor jeg har pakket tøj til det hele, men der er sat med plads i den. Så den bliver også mega nice. Og udover det, så kommer der også en skoletaske. Det kommer ikke her op til skolestart, men den kommer på et tidspunkt lidt. Eller jeg vil faktisk ikke kalde det en skoletaske, jeg vil mere kalde det en studietaske. Fordi den ligesom er lavet til, at den bare skal være meget simpel. Og der skal lige være plads til en bærbar, så et par bøger og selvfølgelig være nogle rum. Og sådan til udsiden skal også kunne være en drikkeluk og sådan noget der. Den bliver også mega nice. Jeg glæder mig til, at I kan få den at se. Og så mener jeg også, at jeg havde sagt håndklæde, havde jeg ikke det? Og så kommer der også sengebetræk.
Det bliver mega lækkert. Eller dybetræk hedder nok. Så ja, der skal også en masse ting på den front, og det er noget, man skal købe hjem. De her t-shirts her, det er jo nogen, der sådan bliver trykt efter order. Men det her, det er noget, jeg skal købe hjem, i hvert fald sådan 500 stykker af gangen. Og det er ikke billigt. Så jeg, det er noget, jeg offrer en masse penge på, men det bliver også, det er fordi, antisip, det er noget, jeg tror på, det er også noget, jeg kan se, I er mega glade for. Så det er bare et koncept, jeg er i gang med at videreudvikle på, og se, hvor det ender henne. Så har jeg skrevet kampagner, og det er fordi, at jeg og grund til, at jeg også, jeg kan ikke stoppe med arbejde, fordi der er også nogle kampagner, som har nogle rimelig stramme deadlines, som jeg også er nødt til lige at vedligeholde der. Så det er derfor, hvis I føler, der kommer sådan mange klager mod, ikke så mange normale videoer, det er bare fordi, at det er sådan nogle videoer, der er planlagt, og som jeg ligesom bruger tid på, fordi man kan sige, at kampagner er også med til at gøre, at jeg kan leve af det, jeg gør. Og nu har der været lejligheder, og det ene og det andet, og der er også mange udgifter til det, i forhold til at renovere den. Det bliver også noget, jeg gerne vil snakke om i en video, så hvis I gerne vil se en video, hvor der er at snakke omkring lejligheden og udgifter og det ene og det andet, og meget der koster at renovere, smid gerne et like på videoen, og skriv en kommentar med det. I må også gerne komme med forslag til, hvad for nogle videoer, I gerne vil se, fordi jeg har altid været sådan lidt, det der med, at YouTuber spørger fans omkring, hvad de vil se, det er jo dumt. Det er jo YouTuber, der selv skal finde ud af, hvad folk gerne vil se, eller sådan lave det, de har lyst til. Men kom med forslag. Og så kan det være, jeg har lyst til at lave det, så der er blevet klogere også. Man bliver klogere hver dag. Det der med, at man har sagt noget dumt, eller haft en dum holdning for noget tid siden, den kan man heldigvis ændre på. Og det skal man ikke være så bitter over, at det er sket. Og så det sidste, jeg har skrevet her, det er, hvad planen er fremadrettet. Antisimp musemotter med SteelSeries, de kommer meget snart. Antisimp produkter her, der også gerne skal komme ind på webshoppen, kommer også meget snart. Jeg flytter snart i lejlighed, og jeg har også fået bygget min computer. Den skal lige rettes lidt til, for der er lige nogle problemer med blæserne og sådan noget der, i forhold til hvordan de vender. Så den skal også lige helt fikses, så den er nice. Der står øl og monster og sådan noget, der er bare ikke. Det er også derfor, der roder så meget, jeg ikke ruller op. Og det er heller ikke noget, jeg orker lige nu, fordi jeg flytter meget snart. Så ja, men der kommer forhåbentlig snart video, hvor det er. Fordi det med at renovere lejligheden, det er ikke så spændende at se på, tror jeg. Jo, i forhold til hvordan man gør tingene, men det er der sådan nogle meget bedre guides til på YouTube, hvordan man gør de forskellige ting. Vi skal jo ud og handle ind. Jeg har ikke nogen møbler overhovedet. Jeg skal købe seng, jeg skal købe sofa, jeg skal købe spisebord, alt sådan noget der. Kan også være, jeg skal finde nogle samarbejdspartner med nogen, der vil sponsere et bord, et eller noget, whatever. Et spisebord i hvert fald. Jeg har i hvert fald tænkt mig, hvorfor spisebord skal være. Det skal være sådan en plankebord. Lidt af den her farve her måske. Flyt lejlighed. Få styr på det. Måske også en ny bil. Det er jeg også gerne med at se på, for nu har jeg haft golf i 2 år, og den har lige været til syn, og den overlevede sådan noget der. Og jeg tænkte egentlig, hvis man nu endelig skulle sælge den, så skulle det nok være lige efter, den er blevet synet, den er blevet renset og sådan noget der. Så den er i hvert fald i tip-top stand nu. Ny bil måske også. Det bliver ikke en Tesla, selvom alle andre gør det. Og det er den simple årsag, jeg kun er 19 år, så jeg kan ikke forsikre den, for det bliver rigtig, rigtig, rigtig dyrt. Så skulle jeg så forsikre den igennem min virksomhed. Men det gider jeg ikke. Jeg skal have den privat, hvis jeg skal ikke lease. Jeg skal også en ny bil, på grund af, når jeg flytter ind til byen. Jeg kan ikke mene, at have en diesel. Fordi så kommer jeg til at tage ture på sådan noget 4-5 km, når jeg endelig er ude at køre, eller så kører måske rigtig langt. Det er sådan, enten er det 5 km tur max, eller så er det ud og køre motorvejen ned til First Grade og Kjort København og så videre. Så der er også overvejet nogle biler. Det kan også være, at jeg skal lave en video med det. Hvad for nogle, jeg overvejede og sådan kigge lidt dem igennem og sådan der. Jeg har også været ude at prøve at køre nogle på min second channel. Igen, der er mega meget indhold at følge med i, hvis det er. Hvis I undrer jer over, at der ikke er video på min kanal, så heldigvis er der rigtig meget på gaming og second channel. Der er jo godt nok blevet meget lyst til. Jeg bliver blejere og blejere. Jeg har også fået lidt tan, man kan lige se her. Det er meget blejt lige nu. Sådan der. Så er det ikke så blejt igen. Super. Det her bliver en rigtig elendig video. Sætter mig ned, har det ikke planlagt en skid. Men jeg følte bare, at jeg er nødt til at snakke fra hjertet. Fordi der er sket så meget det sidste halve år. Og det med lejligheder, der har været lidt ekstra tryk på. Og jeg skulle sørge for at holde stream op. Jeg skulle sørge for at lave videoer. Det der lejlighedsprojekt, det fyldte bare en del mere, end hvad det nok lige burde. Og det er også noget, jeg blev klogere på. Jeg fandt ud af, at jeg skulle ikke lave så mange ting selv, fordi det er jeg ikke så god til. Så hellere få nogle håndværkere til at lave det. Fordi toilettet, det er også blevet færdigt. Det er blevet mega lækkert. Så jeg er blevet klogere. Jeg må dele ud af min erfaring. Det kan være, jeg har mange kloge ord at høre på. Jeg er også kun 19 år, så der er mange ting, man bliver klogere på. Men i hvert fald, jeg tror ikke umiddelbart, at jeg har mere at sige den video her. Jeg har 2 videoer, der venter på at blive redigeret. Jeg har en vlog fra København af, hvor mig og mine kammerater, vi går over og drikke bajer og se EM og sådan noget der. Og det giver ikke så meget mening at vise nu, fordi EM det er over. Det var da ikke så meget EM, vi kom for. Det var bare ølene. Så det var en rigtig fed tur, og den kommer også forhåbentlig meget snart. Det håber jeg ikke, at det blev et problem, fordi jeg tror, det var Eriksen-kampen eller sådan noget der, som vi sad og så i den video. Så det er noget tid siden nu. Men den skulle ud, fordi det var en mega smæk på video. Vi var op og crash en lejlighed. Sådan en rigtig nedboys-agtig video. Jeg glæder mig meget til, den kommer. Og den er færdig, men i og med at alle holder lidt ferie, og folk holder gilder og det ene og det andet, så har folk haft lidt svært ved at finde tid til at skulle redigere videoen. Og jeg kunne også godt redigere den selv, men jeg har bare fundet ud af, ligesom med lejligheden, der er nogle ting, jeg er god til, og det er ikke at renovere lejligheder, og det er heller ikke at redigere videoer som sådan. Så
der er lige i gang med at arbejde på det. Og så kommer videokvaliteten også bare en del højere op på min main kanal, fordi jeg sådan lidt begynder at satse lidt flere penge på at få nogen til at lave dem nice og få lavet nogle federe produktioner og sådan noget, fordi det er ligesom der, hvor jeg føler, at jeg kan sætte mit præg i forhold til at gøre det lidt federe kvalitet og så videre. Jeg kan fandme snakke, mand. Jeg kan snakke ørerne af folk, mand. Jeg er fandme i snakketot, og det må være varme, ikke? Og jeg snakker ørerne af alle, jeg kender. I har sikkert også set nogle videoer på YouTube, hvor jeg bare giver den gas og snakker løs. I hvert fald, jeg tror, jeg vil hoppe over og redigere den video her. Og så det er også sket en uge 29 nu, så jeg synes nok også, det skal den her uge her. Og så bare nyde mig selv, hygge mig med mine kammerater, og så lade op. Og så være klar til, at engang kommer der nogle koldere måneder her. Og der skal vi bare lave noget fucking fedt indhold. Og når I starter i skole igen, I skal også have noget fedt at komme hjem til at se på. Det skal nok sørge for. Og I skal selvfølgelig også have en skoletask med antisemp, og I skal have en billedtask og alt det der. Og det kommer også meget snart. Man kan blive ved med at sige snart, men det er fordi, jeg ikke har nogen deadline på det. Og corona, det gør også, at alting koster en tak mere, end hvad det plejer. Og det er sværere at fragte ting hjem og så videre. Så, men jeg er fandme blevet vaccineret 2 gange, men jeg er færdig vaccineret, men hvad fucking lige? Gør så, jeg skal til at lave nogle træningsvideoer sådan noget. Jeg er begyndt at træne igen og sådan noget. Nu har jeg ikke lige trænet så meget her, fordi jeg er mere trænet i at drikke bajer og være ligeglad. I hvert fald, tager vi det som en video. Og så håber jeg bare, at vi ses den næste, som forhåbentlig kommer meget snart. Jeg er også meget længere, jeg har meget længere hår, meget sortere hår i de videoer, der I nok får lidt at se. Men det er nogle gode videoer, så derfor smider jeg mig ikke væk. Vi ses, tager vi lige så med. Husk at følge med på alle mine sociale medier. De står nede under i beskrivelsen. Ses derude.